Velkommen til vores lille konference omkring industrialiseret byggeri. Konferencen er planlagt af vores taskforce-gruppe inden for industrialiseret byggeri. Og vi har som sagt fået tre oplægsholdere i dag, som synes faktisk, vi kommer vidt omkring emnet inden for industrialiseret byggeri. Hvor vi i dag ligesom har en overordnet fokus på kvaliteten inden for emnet. Så jeg tror, jeg vil starte med at byde velkommen til Claus, som kommer fra Alt2Bolig. Claus selv præsenterer sig. Så værsgo, Claus. Tak. Jeg skal starte med at sige, nu er vi jo på en byggeteknisk højskole. Hvor den der var den? Og jeg er ikke byggetekniker. Jeg er faktisk handelshøjskoleøkonom af uddannelse. Så lad være med at begynde at spille mig spørgsmål om statik og den slags ting. For det har jeg fravalgt at beskæftige mig med i mit liv. Også installationsteknik og den slags ting. Det ved jeg absolut ingenting om. Men jeg har været ansat i den almene boligsektor siden 1977. Først 13 år i Helsingør Boligselskab, og siden da i det, der nu er Alt2Bolig, som er beliggende i Aarhusområdet. Og i den tid har jeg jo selvfølgelig beskæftiget mig både med byggeri, nybyggeri af almene boliger i stor stil, og vedligeholdelse og renovering og modernisering af den boligmasse, vi har. Og det er så den erfaring, jeg prøver at tale ud fra. Og jeg skal fortælle jer om et konkret eksempel i Langkærparken i Tilst. Der har vi, det blev afleveret for et år siden, 1. maj sidste år, der har vi gennemført en total renovering af en boligblok fra 1970. En meget typiseret boligblok, der er bygget rigtig mange 15-20.000 nøjagtigt identiske boliger, især i Østjylland og Sønderjylland, men også på Sjælland. Og det vi ville belyse med det, det var punkt 1. Kan man renovere sådan en boligblok rent byggeteknisk og gøre den op til, føre den op til dagens standard, og så samtidig få opfyldt nogle energikrav. Og på det tidspunkt, vi projekterede og udbydte projektet, der hed det altså BR08, og derfor ser planchen sådan ud. Og det hed BR10, og det hed BR15, og det hed lavenergi 15 og lavenergi 20. Men det svarer jo stort set. Der er næsten ikke ændret i beregningsmetoden i forhold til det. Nu er der nogle andre regler. Så derfor kan jeg sagtens tage udgangspunkt i det. Og så vil vi belyse, kan det betale sig at energirenovere? Kan det betale sig at gå til yderlighed, om så må sige? Er der sammenhæng mellem de penge, man putter i det, og det afkast, man får i form af energibesparelser, set fra et beboersynspunkt? Jeg kommer fra en almene boligsektor. Den almene boligsektor er beboet af landets fattigste, sådan over en bred kamp. Og derfor så skal de ikke lægge økonomisk ryg til, at vi kommer med alt for vilde eksperimenter for at være, om man så må sige, klimafrelste. Det er det projekt, der går ud på, og vi lige i øjeblikket er vi ved at skrive store rapporter til Landsbyggefonden og Almen Net om projektet og dets resultater, og de rapporter bliver tilgængelige, offentligt tilgængelige, så dem kan I studere, når I kommer længere hen i jeres studier. Energiklasserne kender I selvfølgelig fra jeres studier. Vi tog et udgangspunkt i et eksisterende energiforbrug i boligblokken på 140 kWh per kvadratmeter boligareal. BR08 rammer et niveau her. Det, der nu er BR10, der kommer vi herned. BR15, som det jo nu hedder, kommer vi herned. Og BR20-kravene ligger på 20, sådan forenklet sagt i hvert fald, 20 kWh per kvadratmeter boligareal. Og vi valgte med økonomisk spændt for øjnene at realisere projektet til lavenergiklasse 20. Men vi projekterede det og udbød det dertil. Så derfor har vi altså licitationspriser på, hvad det koster at springe gennem energiklasserne for at komme dertil. Og derfor kan vi også sige noget kvalificeret om, hvorvidt det her kan betale sig. Vi havde også et andet perspektiv, og det skal jeg komme ind på med renoveringen, og det har lidt at gøre med overskriften i virkeligheden, industrialisering osv. Der er en skitse, hvor I sådan i al væsentlighed kan se, hvad klimarenoveringen går ud på. Det er selvfølgelig masser af ekstra uld og indpakning, og hvad ved jeg. Men for at nå ned i lavenergiklasse 2020, har vi også forsynet huset med et stort solcelleanlæg.
224 kW-anlæg, tror jeg det er. Producerer omkring 30.000 kWh strøm i hvert fald. Og vi har monteret solfanger på, som leverer 60%, i hvert fald teoretisk 60%, det har det ikke gjort det første år, men det skulle kunne levere 60% af bygningens forbrug af varmt brugsvand. Og overskudsproduktion om sommeren, som kan bruges til gulvopvarmning af badeværelser osv. Plancherne her er tilgængelige bagefter, så er der ingen grund til, at jeg med den tid, der er til rådighed, gennemgår skitserne her. For mig som økonom er de også lidt uinteressante i virkeligheden. Jeg ved godt, de er meget mere interessante for jer. Der kan I se et lille, meget, meget forenklet regnestykke. Vores licitationsresultat viste, at det på den her ene boligblok med 24 lejligheder, kostede 6 millioner kroner ekstra, inklusive moms, at bevæge sig fra BR08-standard til 2020-standard. Og besparelsen, hvis I husker søjlerne fra før, er på ca. 60 kWh per kvadratmeter boligareal. Det vil sige 40 kroner per kvadratmeter. Og hvis I begynder at lave procentregning, hvor meget 40 kroner per kvadratmeter er i forhold til en investering på 2.800 kroner, så vil I vide at forstå, at man ikke kan optage banklån eller obligationslån, der på nogen måde kan give en tilbagebetaling, som kan forrente den mere investering. Det er den enkle nøgneskinbarlige sandhed, og jeg kan sige, at Bo Vest i Ridsløs Lille har renoveret 5 gårdhavehuse i Albertslund Syd til 5 forskellige energiklasser. Og de når frem til overordnet set det samme resultat som os. Dels er der sammenhæng eller korrelation mellem mere omkostningerne fra energiklasse til energiklasse mellem vores projekt og Albertslundhusens projekt, og forrentningen er, om man så må sige, lige sløj ved at gå op gennem energiklasserne i forhold til den mere investering, man skal foretage. Så altså hovedbudskabet er i virkeligheden, at renovere den eksisterende bygningsmasse til 2020 kan ikke betale sig. Og hvis jeg lige går lidt tilbage og viser den der, så er en helt overordnet konklusion, at det kan vældig godt betale sig at bevæge sig herfra og hertil, eller sådan et eller andet sted hernede, og bruge sine penge på det, og komme rigtig langt med det på en hel masse huse, frem for at tage nogle få huse ud og så smide en masse penge i at komme derned. Rent klimamæssigt, CO2-mæssigt, energiforbrugmæssigt, så er det bare om at tage fat her og bevæge sig herned af. Men at bevæge sig videre herned til, det har ikke nogen økonomisk mening. Det kan have en eksperimentel mening osv., men økonomisk har det på renovering af boliger ingen mening. På nybyggeri kan det have stor mening. Vi bygger faktisk nye boliger til lavenergiklasse 2020, hvor det viser sig, at det totale økonomisk stort set hænger sammen. Det er jo virkelig et af byggebranchens dilemmaer, at den håndværksmæssige produktion, der skal til på huset, som det står derude i nattens og dagens mulm og mørke, gør, at der kan ikke tilrettelægges nogle metoder, som gør det rentabelt. Det kan der langt bedre på nybyggeri. Når vi så har gjort det alligevel, og investeret dårlige penge, kan man sige, for at nå det til, så er det fordi, vi vil godt lære af det. Og i Alto Bolig alene har vi altså 44 nøjagtigt tilsvarende boligblokke. Og rundt omkring i landet ligger der nok en 600-700 stykker af dem, det hedder Sydjyllandsplanens etagetype huse. Og vi vil gerne dele den erfaring ud, vi har fra projektet, til vores gode kollegaer og konkurrenter rundt omkring i landet. Vi vil gerne selvfølgelig forankre nogle læring om selve byggeprocessen, herunder hensyn til de beboere, som jo har boet i huset og nu bor der igen. Vi vil lære om økonomi, og vi vil prøve at se, hvad erfaringer kan vi uddrage det her, som vi kan nyttiggøre, når vi skal videre. Først og fremmest er hensyn til vores egne beboere, der bor i de andre 44 boligblokke. Vi er altså en brugerstyret organisation, som er almen boligorganisation. Vi har, med så må sige, kunderne hængende om halsen hele tiden. Men selvfølgelig også for at kan brede erfaringerne videre ud i det byggende miljø, ikke mindst i den almene boligsektor. Her kan man jo se en del af processen. Der kom jeg for langt. Det var den der. I kan se, at for at nå de mål her, så har vi altså pillet alt af huset. Hele indgangsfacaden er pillet af. Tilbage står den nøgne betonkonstruktion med lodrette og vandrette, bærende og afstivende konstruktioner.
Det der har ikke noget med konstruktionerne, men det er væren for håndværkerne, altså væren, så ikke man drætter ud af huset. Her kan man også se det. Der er den oprindelige facade, inden vi gik i gang, og der er en tredjedel af blokken, altså demonteret på indgangsfacadesiden. Her er man ved at isolere ned til sokler og fundamenter. Samtidig har man fornyet omfangsdræn omkring huset, selvfølgelig, så huset i virkeligheden er blevet som nyt. Og det her, og nu kommer vi jo til industrialiseringssiden, det er et færdigproduceret facadeelement med vinduer, dampspærrer og det hele. Og det eneste, der mangler, det er den endelige udvendige beklædning. Det sluttes altså med en gipsplade, vindgips, men og I kan se, det er forholdsvis tykt element. De er produceret, og de kunne være produceret forskellige steder i landet, gætter jeg på, også i Esbjerg. De elementer her er produceret i Tåsinge, men jeg arbejder selv med et projekt, hvor vi prøver på at, om man så må sige, lave et større marked for den slags produktion, så der bliver lidt mere konkurrence og en mere effektiv prissætning. Det, vi vil jo gerne have mere for pengene i den almene sektor. Men de er så hejst på plads og har lukket facaden igen, de elementer. Og det var et af de temaer, vi også ville prøve med projektet. Det var ikke kun en renovering og en klimarenovering, men vi vil altså også prøve en industrialiseret tilgang til den byggetekniske del af det, ved at flytte en hel del af produktionen, af byggeproduktionen, væk fra stilladser på huset til et fabriksmiljø, hvor man på en helt anden måde kan optimere, kvalitetssikre, rationalisere, effektivisere osv. Og man kan sige, at det fik vi ganske gode erfaringer med. Vores mål for fremtiden, når de næste 44 boligblokke skal renoveres, det er, at man kan tage sådan en opgang der og demontere facaden. Man skal selvfølgelig lave lidt installation, afbryde nogle installationer osv., demontere nogle radiatorer, hvad ved jeg, tage nogle køkkenskabe ned inde i huset. Men når man har gjort det, mens beboerne er der, så demonterer man facaden om formiddagen, og så lukker man huset om eftermiddagen med de elementer der. Og det er der mange, der har sagt til mig, det kan ikke lade sig gøre, Claus. Men det kan det. Jeg har set det praktiseret på Brøndby Strand rækkehuse i 2 etager, og jeg har set det praktiseret på en bebyggelse, almen bebyggelse i Frederikssund, der hedder Heimdalsvænget, hvor det ikke alene var indgangsfacaden, man behandlede på den måde, men der havde man beboerne boende, og både altansiden og indgangsfacaden blev demonteret og monteret samme dag på sådan en opgangssideniveau. Så det kan altså lade sig gøre, og det har en utrolig betydning, både for beboerne, at de kan blive boende, men så sandelig også for omkostningerne i forbindelse med sådan nogle renoveringssager her. Så vi sidder lige nu og arbejder på et byggeprogram for en videre renovering, og i det byggeprogram vil det formentlig ende med at blive et krav, at sådan skal vi gøre hele vejen igennem, undtagen i 4 boligblokke, som mere gennemgribende også skal indrettes med handicapforhold osv. Der skal lejlighederne bygges op meget mere dramatisk, så der kan det ikke lade sig gøre. Men i resten kan det altså. Og man kan sige, det færdige produkt er meget, meget dyrt. I byggeomkostninger står den boligblok også i samme kroner og ørebeløb, som hvis vi havde revet den helt ned og bygget nyt til 2020 standard. Og det kunne vi jo så have gjort, men det gør vi jo i forvejen med vores støttede nybyggeri, så det lærer vi jo ikke mere af. Så det har ikke givet os den lærdom og den erfaring, som nu er ført med projektet her. Men vi er selvfølgelig optaget af, når vi har et meget stort potentiale, skal ofre 600-700 millioner kroner på de andre boligblokke, om ikke det også bedre. Og når vi siger bedre, så er det bredeste betydning. Nu er I så unge, de fleste af jer, men det er jeg jo ikke. Og jeg kan huske, at det fra 85 til 95, der lavede man en tilsvarende kæmpestor renoveringsindsats i almene boligblokke. Og i dag, der er man så i gang med at renovere de samme boligblokke en gang til. Og det antyder jo et eller andet i retning af, at det, man lavede for 20-25 år siden, ikke var godt nok. Det var arkitektonisk ikke godt. Det er stadsarkitekten i Aarhus, Jørgen Knudsen, han har brugt udtrykket, at det var mexicansk kiksekagearkitektur. I ser forhøjere byggerier plakket ind i stålplader med indslag af forskellige farver, steniplader, farvede eternitprodukter osv. Og det er ikke særlig vellykket, når man ser det over tiden. Men man havde nok en tro på dengang for 25 år siden, at hvis man forandrede husenes udseende radikalt, så skete der måske også noget med de mennesker, der bor inde bag husene.
Det har vist sig, det gør der mærkeligvis ikke. Byggeteknisk var det heller ikke godt nok. De blokke, vi renoverede her i Langkaparken for 25 år siden, er faktisk pivende utætte i indgangsfacaden. Det er så, kan man sige, hensigtsmæssigt nok, fordi der er centrale udsugningsanlæg, og så er der naturlig tilførsel af erstatningsluft. Men i disse klimatider dur det jo ikke at gøre det på den måde. Så byggeteknisk skal vi i den grad også stramme op i forhold til det, der blev gjort for 20 år siden. Klimaøkonomi, det tænkte man slet ikke på i 1990. Meget, meget lidt i hvert fald. Bygningsreglementkravene var ikke så radikale. Der var dog selvfølgelig energikrav, men det var ikke det, der var i fokus. Vi skulle have pakket betongen ind, så den kunne holde, så ikke armeringsjernen begyndte at ruste ud gennem cementen. Men klimaøkonomi havde man ikke i tankerne. Og man har også dengang brugt materialer, som med al tydelighed demonstrerer, at økologi, altså kredsløb, naturens kredsløb osv., har man heller ikke haft i tankerne for 20 år siden. Så der er i den grad altså potentiale for forbedringer. Ikke alene økonomisk, men også æstetisk, byggeteknisk, klimaøkonomisk og økologisk. Det er det, jeg øvrigt et billede fra bebyggelsen i Langkaparken, hvor I kan se klimablokken her med solcelle og installationer en masse på tagene. Og her ligger nogle af de andre blokke. Og jeg har lige præsteret et regnestykke, der viser, at i dagens renteniveau og med dagens pris på strøm, så kan vi med fordel sætte solcelleranlæg op på de 35 boligblokke her, på de 34 andre boligblokke. Og det hænger sammen fra dag 1 for beboerne. Det vil give et overskud på et par 100.000 kroner. Der er så nogle usikkerheder i beregninger, som gør, at det skal vi nok ikke regne med, men vi kan med sikkerhed sige, at det kan i dag betale sig at gøre det og finansiere det med et 15-årigt 3,5% realkreditlån. Så det arbejder vi videre med, og jeg gætter på, at om 3 år, så har vi en megawatt anlæg stående her på Langkaparken. Det vil i dagens Danmark være et af de største, der overhovedet er monteret endnu, og det vil producere 1 million kilowattimer årligt, svarende til 200-250 parcelhusets årlige strømforbrug. Vil beboerne gerne have det? Ja, det vil de godt. Altså, vores oplevelse med blokken, som vi har renoveret, det er, at beboerne, der bor i blokken, men også beboerne i de omliggende blokke, er ret stolte af, at Langkaparken har lagt ryg. Det er en næsten ghetto, Langkaparken, med alt, hvad det indebærer. Men man er stolt af, at man har lagt ryg til sådan et forsøg, og man ser frem til, at sådan kommer hele Langkaparken til at se ud. Så det vil man mægtig gerne. Vi skal selvfølgelig være ordentlige omkring de kalkulationer, vi fremlægger, og de afledte huslejefunktioner. Vi skal også, og det er meget væsentligt, være meget ærlige omkring bøvlet. Det er bøvlet for beboere, og skal udsættes for, at deres hus skal renoveres. Nogle af jer går hjem og roder med huset selv, tror jeg, og synes, det er virkelig vældig hyggeligt at i sin lørdag og søndag at bruge sine hænder til noget fornuftigt og få noget bedre ud af det. Men sådan er det jo ikke i de almene boligområder. Der skal altså håndværkere ud ind i, måske månedsvis, i boligerne. Det er et groft indgreb i virkeligheden i det daglige liv, at man skal udsættes for renovering i sit hjem og i sin allernærmeste omgivelser. Det skal vi fortælle dem, og vi skal også have klare planer for, hvordan vi håndterer behovet for genhusning i den udstrækning, der er det. Jeg skal jo ikke sige, det er et billede fra altanen i en altan i blokken. Det der, det er oliventræer. De står der hele vinteren, så vores altaner, selvom klimaskærmen egentlig ligger herinde ind til stuen, så er der altså også dobbelt glas og isoleret i forhold til det uopvarmede rum. Men det er aldeles frostfrit, så oliventræerne, de har det rigtig godt. Der kan stå frostfri planter. Jeg tror ikke, der har været under 10 grader i vinter heller i den allerkoldeste periode. Så det virker fint. Sådan ser huset ud i dag. Og hvis jeg skal sige et par få ord om det, så vil jeg sige, at vi har arkitektonisk bestræbt os på at bevare bygningsarven. Forstået på den måde, at det er jo fra funktionalismens periode, kransbordernes byggeri, og på godt og ondt, det var på meget godt, fordi det udryddede jo stort set slumkvartererne i de store byer, og folk kom ud og bo i ordentlige, velbygget, velindrettede, moderne lejligheder med nogle af dem med 2 badeværelser, 2 køle fryseskaber, hvad ved jeg, og siden er meget dårligt hent, disse bebyggelser. Men vi vil altså ikke løbe fra, at det er en firkantet klods med nogle ensartede vandrette vinduesbånd, og hvad ved jeg.
Som nyhed har vi lavet for i de dybe huse at få mere komfort ind i gavlejlighederne, få bedre lys ind, så har vi lavet vinduer her. Det har vi gode erfaringer med. Men ellers er det mest karakteristiske, det er de to der. Det er til indsugningsluft og til udblæsningsluft til varmegenvindingsventilationssystemet, som har en udnyttelse på ca. 85% af den varme, man smider ud af huset, bliver altså genanvendt ved at blive kørt igennem veksler og blæst ind i huset igen. Det virker fint. En anden ting er, at facadebeklædningen her, det kan man ikke helt se, men det er naturskifer. Og naturskifer er ikke dyrere end gode pladeprodukter. Det kommer fra naturen. Det kan lægges ud i naturen igen, uden at skal via kommunekemi. Det kan også genanvendes. Det er stort set, kan det ikke nedbrydes. Og det er totaløkonomisk meget, meget godt at have med at gøre. Vi skal jo ikke ud og male eller oliere, eller i virkeligheden gøre noget som helst med disse naturskiferplader, der sidder der lidt i klink. Der kan gå en plade i stykker, og så kan den skiftes. Det er meget, meget overkommeligt. Og så skal I bemærke, at der er sat vindfang på husene. Det er for at opnå energiklassen. Derinde bagved er der en hoveddør, og med nuværende postlov, så er sådan nogle hoveddør forsynet med postkasseanlæg, og U-værdierne i postkasseanlæg i en hoveddør er ikke noget, der er værd at regne med, kan I måske forestille jer. Der er ikke meget isoleringseffekt i det. Så for, om man så må sige, at få dem beskyttet mod påvirkning fra vejr og vind, så er der altså bygget vindfang på, og det kommer der også på de næste 34 boligblokke. Både af klimaøkonomiske årsager, men i virkeligheden også af miljøårsager. Landsbyggefonden vil godt støtte, at vi sætter vindfang på alle blokkene. Så det agter vi naturligvis at gøre. Der har vi havefacaden, og den er jo, det er en stålkonstruktion, og det er et udtryk for, at de lodrette betonkonstruktioner her, og her i gavlen, og de vandrette her, etagedækkene, er blevet pakket ind og efterisoleret, og så har man sat et vedligeholdelsesfrit materiale på. Og når det er nødvendigt at gøre det, så er det fordi, hvis de ligger fremme i klimaet, om man så må sige, så er det jo kuldebroer, som går dybt ind i konstruktionen. Så derfor er de i dette forsøg efterisoleret, det agter vi nok ikke at gøre videre, fordi selvom der er en klimaøkonomisk gevinst ved det, så er den klimaøkonomiske gevinst lille i forhold til mere investering. Men her har vi gjort det, og det ser meget futuristisk ud, og det er knap så stilrent som indgangsfacaden. Jeg sagde, at det kunne ikke betale sig. Vores konklusion er nu, at vi skal tænke klimaløsninger ind i alle renoveringer alligevel, men vi skal gøre det, når vi alligevel skal renovere. Altså, man skal ikke gå ud og klimarenovere isoleret set. Det duer ikke, men når man alligevel skal renovere husene, så tager vi fat i dem og siger, hvilke frugter, der forbedrer klimaøkonomien i huset, kan vi tage fat i, er rimelig rentable eller bliver rentable i løbet af få år, fordi vi nok også kan forvente, at energipriserne stiger, både på grund af afgifter og på grund af højere råvarepriser. Så hjælper vi, hvis ikke det hænger helt sammen, så hjælper vi af nogle centrale fonde, nogle fonde, vi selv har i Alto Bolig. Centralt i Alto Bolig, det har alle andre almene boligselskaber også. Det hedder teknisk dispositionsfonde, hvis der er penge i dem. Så kan vi hjælpe med at give det støtte til betaling af kreditforeningslånene, sådan det hænger bedre sammen. Og så, det har jeg sagt, det er jo ikke de almene beboere, der er de største energiforsøgere der, og de er heller ikke så velhavende, så de skal jo ikke løse problemerne alene, men vi vil jo gerne være med til det. Hvad skete der? Laver jeg noget? Fægtede med arm og ben. Du har aldrig arbejdet ved McDonald's, hva'? Nej. Det var ikke opfundet, da jeg var studenter medhjælper. Sådan. Så er du med igen. Ja, nu er jeg med igen. Det har ført videre, at vi arbejder med et projekt, der hedder energifacaderenovering.dk, som Boligministeriet støtter med 1 million kroner, og jeg er som en projektleder for det, og jeg har samlet en flok af meget, meget kloge hoveder, ingeniører og arkitekter og bygherrerådgiver og jurister, som arbejder på at lave et kan man sige, fælles generelt byggeprogram for facaderenoveringer, som arbejder på at beskrive nogle udbudsprocesser, som gør, at vi rammer rigtigt, når vi byder ud. Som arbejder på, at vi vil skabe store udbudsmængder ved at samle en kreds af almene bygherrer, når vi har nogle sager sammen, og så lave rammeudbud i totalentreprise, så vi skaber et marked for, at de der elementer fra Tåsinge, som vi nu så, at der er andre, der bliver interesseret i at producere dem i meget store mængder,
sådan at der bliver mere konkurrence på det, og så priserne også bliver skarpere, fordi det er klart, at industriel produktion af biler eller elementer, eller hvad ved jeg, kræver et vist volumen for, at det kan betale sig til retlægte og indrette produktionsfaciliteter til det. Og som også arbejder med, at vi skal have fastlagt nogle anerkendte værktøjer til at evaluere resultaterne af det, vi gør. Den danske byggebranche har i den tid, jeg har arbejdet i den, været karakteriseret ved, at der var lavet masser af forsøg undervejs. Og noget hed Casanova, noget hed Projekt Hus og Byggeriets Taskforce, og hvad ved jeg. Og det er alt sammen resulteret i store rapporter. Det har ikke rykket ved den kendsgerning, at når en bygherre skulle ud og bygge eller renovere, så er de startet forfra hver gang, uden at benytte sig af den læring, der var fra nogle af de udviklingsprocesser. Derfor prøver vi her at lave nogle målemetoder, nogle evalueringsprocesser, som vi stiller til rådighed, i hvert fald for den almindelige sektor, men da det er på offentligt tilgængelige hjemmesider jo for hele byggebranchen, som man kan gå ind og se på, hvad var godt og hvad var skidt, og hvor kan man genbruge vores idéer. Så vi får, om jeg så må sige, fremover mere kvalitet ved renovering, og navnlig får mere byggeri for den samme posefuld penge, for vi har jo begrænset ressourcer. Jeg har et regneeksempel, som jeg viser. Det her, det er, man kan ikke se tallene, men vi har opstillet vores egen mål, der siger, i forhold til vores forventninger, vores normale budgetter, kan vi så lave renoveringer 20% billigere. Og det har vi sat en entreprenør fra MT Højgaard til at sidde og regne på, og det er ham, der har lavet det her beregningsskema, der både tager produktionsomkostningerne, rådgiveromkostningerne og bygherreomkostningerne, og når så ved at fordele sådan en renoveringssag, hvor de forskellige elementer koster, ned fra 1 million kroner, altså det er relative størrelser det her, til 800.000 kroner, og han siger, at det kan man sagtens. Det handler om industrialisering og digitalisering, og det handler i virkeligheden om, at bygherren starter med at stille digitale værktøjer til rådighed for de der og for de der, sådan det hele foregår digitalt, og når man så afleverer her fra det her led her, fra produktionsledet ned til bygherren igen, til byggeriet i drift, så foregår det også digitalt. Og så handler det om, at man flytter så meget af produktionen her væk fra stilladserne ude på byggepladsen, som er værdisafhængige, ind i fabriksmiljøer, hvor det måske også er en anden type medarbejdere, det ved jeg ikke, om det er, men der kan godt være forskel på det, en murer og en tømmer skal have i akkordløn ude på et stillads, og så det, som specialarbejdere skal have inde i et tørt og lunt arbejdsmiljø, sikkert fabriksmiljø. Så vi tror altså, at vi har som mål, at det skal kunne laves 20% billigere. Og det agter vi så at måle på i de kommende renoveringsprocesser. Så altså summeret op, man kan godt renovere boligblokke fra 60'erne og 70'erne til energiklasse 2020. Det kan ikke betale sig med de metoder, vi benytter os af i dag, selvom resultatet bliver rigtig, rigtig godt og rigtig, rigtig smukt og rigtig, rigtig rart at bo i. Men vi kan bruge det som afsæt til at sige, hvor langt kan vi komme for den pose penge, vi nu har til rådighed, og tænke på udføre processerne på en anden måde. Tænke industrialisering hele vejen igennem, ikke kun hos de udførende, men altså også i bygherreniveauet, også hos de projekterende. Det var mit budskab.